Her er motorpfænden, som er lavet i over 30.000 eksemplarer her i Danmark. Først så tager man spydet ud, som sidder inde mellem toppladerne. Spydet bliver brugt til at finde gangen. Når man spænder den, det gør man sådan her, så er der en udløserplade inde i midten. Og den udløserplade, jeg kan lige vise her, når jeg spænder, så går udløserpladen ned, samtidig med benene de går ud. Det vil sige, at benene de er inde i siden af muldvarpgangen, og gangen er jo sådan set intakt. Udløserpladen, den så vi, den gik ned, og jeg kan lige vise, når jeg sætter spydet ned ind under her, det svarer til muldvarpen, der kommer og ved under pladen og løfter, så smækker den. Her imellem to muldvarpskud, der må være en gang. Der sætter man det spyd med ned i jorden med kort afstand, indtil man finder gangen. Bum, der er gangen. Så tager jeg lige og tjekker, hvor dybt bunden af gangen er i forhold til fælden, så man ligesom fornemmer, hvor dybt den skal ned. Når man så har dybden, så trykker man jorden ned i gangen i cirka sådan en slisse. Sådan så er fælden, at jeg kan lige fælde ned, så den står, kommer ned og står ned i bunden af gangen. Ikke presser, ikke løfter, står i bunden af gangen, og så spænder man den sådan. Det er måden at sætte fælden på. Ja, jeg burde måske lige vise, at hvis nu man har den her fælden herude, så på afstand, der kan man jo så se, når den ser ud her, der er den klar til at fange. Nu skubber jeg her i stedet for, at den er nedefra. Hvis den ser sådan ud, jamen så er den smækket. Det vil sige, at man kan kigge ud af vinduet og se, når muldvarpsaksen, den er klar til at fange. Nej, der er kommet en under. Der sidder formodentlig en muldvarp i saksen. Det er en let måde at gøre det på. Ikke noget teknik eller noget. Simpelt og virksomt.